folkens, og velkommen til SimCity episode 2. Jeg kom til at tænke på, hvordan by den skulle hedde, og der kom jeg lige i tanker med Dubai. Det var faktisk taget i sæson 2, men lad mig sige, det fuckede lidt. Der gik noget galt. Der gik noget helt galt, så forestil nærmest den slukket, da jeg var i gang. Så jeg har bygget en lille smule, en meget lille smule. Det her, det kan jeg godt huske at være i gang med. Og så skulle jeg bygge det her op igen. Og så har vi også brug for strøm nu. Det er lidt noget kage, det kan jeg godt se. Det stod ikke lige så godt. Vi har stadig problemer herover med undskyld. Med hvad hedder det hospital der. De bliver meget hurtigt syge, synes jeg. De har det ikke så godt i min lille by. Vi mangler virkelig mange butikker. Så tror vi lige lidt op her. Hvis der bruger nogle penge, må vi altså lige binde den billigt sammen så. Sådan der. Der er jo ikke nogen problemer i det. Jeg ved ikke, er der meget trafik her, fordi så gider jeg ikke at bytte vej nu, fordi den der skulle altså ligge på sådan en vej der. Det ville have været effektivt. Der er sådan noget stramler rundt omkring, det fandt jeg også i den sidste video, som gik i kage. Jeg ved ikke lige hvorfor, eller om jeg havde gjort noget forkert. I hvert fald så gik det helt galt, altså. Først ville jeg optage, og det ville jeg også, og så gik det godt. Men så på et tidspunkt, det var sådan ret sent om natten, så jeg har ikke lige været helt vågen åbenbart. Så jeg faldt åbenbart i søvn, og der var vores fede lejlighed. Så jeg faldt ikke i søvn. What the fuck, mand. Nej, jeg glemte, at jeg sad og optog. Jeg glemte det fuldstændig, så jeg sad måske ikke og sagde noget i... Hvad? 5 minutter? Så jeg tænkte bare, det gider jeg bare ikke. Glem det. Nej, der er fuldt. Jeg ved ikke hvad de der, de er godt nok til meget besvær. Okay. Hvor meget koster den? Hvad hvis jeg nu lige pipper den der op, og så lige sådan der. Det havde ingen betydning. Så må vi finde på en anden måde, vi kan tjene nogle hurtige penge ind på. Fordi nu er der bare folk, der bliver syge, og... Nej. Ja, jeg skal nok bygge noget turist noget. Stær nok. Herinde, der kan man bestemme, hvilken velstand de skal være. Det er lav velstand. Det vil sige, det er folk, som ikke har særlig mange penge. Altså, de sådan... Her der er sådan normale mennesker, sådan nok ligesom alle jer og mig selv, har sådan normal penge forbrug. Der kan man tage det her og sætte. Og så er der de rige, altså det er så ikke lige mig, givet det var i virkeligheden. Men det er altså de rige, der kan bruge det her. Og nu er de også brug for politi. Det må altså lige vente. Og de rige, man kan jo så sige, de har jo nok sådan lidt mere, lidt flere penge at rykke med, end vi har andre har jo. Så man kan sige, det er måske meget godt af de rige, men de rige, de står også ligesom sådan tit være lidt mere sådan, se mig, tror jeg. Det er bare en tanke. Oh my god, strøm. Hvordan kan vi mangle strøm? Den er ikke god, den der. 2000. Så bygger vi altså sådan et her i stedet for. Eller tænd lige igen, og så lægger vi der. Og så får den ikke noget nyt ind, så lader vi bare den der bro op. Fordi den bruger alt for meget, den der. Den sluger det fuldstændig. Det kan vi sgu ikke lige bruge til noget. Beklager, folkens. Lad os lige tjekke, når det bliver sådan cirka lidt heroppe af, så.
Lad os lige prøve at holde øje lidt her med trafikken. Vi har stadig brug for butikker. Trafikken. Altså lige nu så er der ingen der kører. Klokken 6 om morgenen, der har alle ved at stoppe. Oh my god, losseplads. Kan vi gøre sådan der? Så tror jeg, vi kan gøre sådan der. Så kan vi vel gøre sådan der. Yes, I know. Lukket her, folk. Tak. Og så kan han der køre rundt med stralet. Så har vi i hvert fald klart den ene opgave. Så er vi brandvæsenet. Den kan jeg ikke lige hjælpe med endnu. Så er vi her, der har vi brug for mere industri. Ja, det er klart, jeg har lige ødelagt det meste i byen. Så det undrer ikke nogen hvorfor. Vi skal have det strøm der, det var det vi kom fra. Ej, pis. Jeg tror vi skal betale nogle af de lån af. Trafikken kom vi også fra. Her der er den altså meget, meget tung. Især her, det kan man godt se. Den er ikke sjov. Men hernede der er den meget flydende. Hvorfor er den så tung der? Okay, det er bare fordi der er en brandbil. Her der er den bare tyk. Bare fordi sådan... Det er den åbenbart bare dreje alt det sving der. Det burde den ikke være. Det dernede, det kan jeg godt forklare. Hernede, der er fint nok. Okay. Jamen, det var faktisk også meningen, hvis du manglede. Her. Det kan I ikke få endnu, desværre. Please, sig vi ikke går ned for strøm. Nej, jeg vil godt klare den i det nu, faktisk. Det er åbenbart ikke et problem for dem. Altså indtil videre. Fuck, han er lille. Hvad er det der overhovedet? Ah, det er genbrugspladsen. Okay, han går og chiller lidt der. Så skal vi lige have den her fjernet. Og den der. Og den der. Og den der. Så er vi i hvert fald ikke flere dårlige bygninger. Ja, så kan man sige, de kan ikke forbrænde noget endnu, fordi der skal man bygge den der. Og vi er allerede i pengekris, så vi skal overhovedet ikke begynde at tænke på noget som helst andet lige nu. Så står vi her. Nej, så står jeg den strøm her fikset. Nu fikser vi lige en ting ad gangen. Så lad os sige, det husker vi lige til næste gang vi bygger noget SimCity, at og så tager vi den der og slukker bare for den. Altså, nej, fordi vi stadig vil have det ødelagt. Så er vi under anden omstændigheder. Lad mig sige, det går bare i kage lige nu. Rigtig meget. Jeg har en lastbil der, han kører rundt. Og tømmer, der er det roligt. Jeg vil rigtig gerne, men jeg kan ikke. Beklager, alle folk dør. Overvejet at starte det hele forfra, fordi det er bare helt kage. Ja, og vi har heller ikke noget politi. Ej. Hvis vi kan tage et lån, så gør vi det. Vi kan betale det der. Så kan vi altså få et lån på 100.000. Det kunne meget vel være, hvis du gør det.
For ellers så tror jeg, at den her by, den kommer ikke til at leve længere. Vi tager i hvert fald et. Det bliver vi nødt til simpelthen. Og så får vi gjort sådan der, og så får vi lige sat den der på der. Så vi redder én ting. Næste. Politistation. Hvor skal der være mest politi? Helt klart heroppe. Fordi det er jo der, hvor der er mest kriminalitet. Det vil være butikkerne. Så er den klaret. Det var andet step. Så her, der styrer jeg det her fjernet. Og så styrer jeg sat rigtig vej der. Og der har jeg ikke lige styr, hvor meget koster det der. Det koster bare 1000, okay. Det kan vi sagtens bygge. Men hvad koster... Jeg ved ikke, om I virkelig skal turde tage et lån til. Altså, jeg overvejer det virkelig meget. Især fordi lige nu så ligger vi ikke særlig højt i penge. Lige nu så mangler vi faktisk alt. Det er meget, meget få ting, vi har. Jeg ved godt, at man kunne have gemt det, men når jeg ligger på den vej der... Den tanke havde jeg ikke lige tænkt, inden jeg byggede det. Hvad har vi problemet her? Nej. Selvfølgelig. Ej, vi skal ikke have flere betjente. Vi skal have sådan en her. Som vi kan bygge ovenpå, og så kan de også lige få et stilt. Så 20'erne lige kan se, det er det, de bruger. De der YOLO-fucker der. Men så der... Okay, så skal vi bare lige vente på, at vi får de penge der. Næste gang, så har vi råd til den der, og det bliver altså bare... Det bliver bare fedt. Og så tror jeg altså, at vi skal have fået gang i en ordentlig indtægt. Altså... Lige nu så tjener vi jo indtil ikke noget, hvad kan man sige, brugbart. Sådan der. Vi tjener ikke en måde, vi kan tjene rigtig penge på. Vi har de små indtægter her, vi har virkelig meget udgift herovre med. Hvad er mest udgift for? Det er altså det skide brandvæsen. Det er én brand hver dag, det kan vi ikke gøre pille noget ved. Hvis det er en ordentlig udgift. Og der tænker jeg altså, at vi får bygget... Jeg ved sagshus med ikke hvad, men et eller andet der, det skal vi have bygge. Den her, den ser ret sej ud, og den koster også kun 50.000. Og det er mellemvelstand. Jeg hører til dem her. Mellemvelstand. Hvad har vi så her? Styr her og kigge. Ja, der var krise over det hele. Det er en brand hver dag. Nu må I stoppe. Så må de sagshus med være med at være så dumme. Høj mellemste vil jeg altså bare have. Det er det eneste, jeg ikke beder om. Lige nu så gør det her. Så sådan der. At det hele sammen, det er altså mellemvelstand. Og der er mellemvelstand. Vi fjerner den der. Væk med den. Hus. Ej. Ny sæson. Eller hvad hedder det? Nyhedsting halløjser. Nej, hvad fuck er det der? Kommer bare sådan en alien. Gå væk. Gå væk. Hvad laver du? Din sindssyge skabning. Gå væk. Gå væk. Små grønne mænd. Hvad fuck skal jeg bruge det til? Lad være. Gå væk, din klamme snotklat. Nej! Øj.
bare ikke godt, det der. Prøv lige at se, hvordan vi falder indbygget nu. Nej. Rumvæsenerne stjæl borgmesteren. Ej, nej. På et stilt. Hvad vil I have? Det ligner ikke, de vil have noget lige nu. Lige nu så er der faktisk kun politi. Så det er bare, der er flere, der står rykker ud. Et lån til. Især positiv energi, jo. Så gør vi sådan der. Gør vi sådan. Gør vi sådan der. Så går vi herhen. Hvad? Politi, fuck. Det rykker godt nok lige op i en... Hvis det er den her plantet. Jeg ved ikke mere, men jeg tænker helt klart bare herude. Når man kommer ind til byen, sådan en kæmpe her, der bare står her. Ellers så blender vi den bare herinde. Nej, den fylder ret meget. Undskyld, hvis der lige kom en kraslyd der. Jeg kom lige til at trykke på min mikrofon. Så vi bare have den herude. Der måske. Der. Hvis du altså er nogle penge, så kan vi bedrage det af, og så tager vi et nyt lån. Det er meget, meget dumt at gøre, men vi bliver altså nødt til at få nogle penge. Og det får vi altså kun ved at sætte den her til salg. Køb den. En eller anden. Så vi se, nu mangler vi brandvæsen igen. Ej, 6 minus. Det er ikke godt. Ja, I må ikke blive sure. No hate. Udgifter. Den kommer slet ikke til at give så godt ind, men den er meget pæn. Giver også en masse trafik, men det kan vel køre udenom og så ud der, hvis det, man ligesom kunne sige, at det stikker af, fordi det er bedst. Ja, der er vi vores smukke bro. Lol, buer den ikke her? Hold kæft, en dårlig bro. Sorry. Ej, prøv lige at se trafikken. Det gør vi, det var min plan. For det stod et eller andet. Tjener jo ikke snart nogle penge ind. Der er brand, og der er trafik, og... Lad mig sige, lige nu så går den her, hvad kan man sige, Dubai-by ikke særlig godt. Ikke for, hvad kan man sige, at være sådan en bagtlum, men jeg har overvejet at bygge en... Ikke nok millioner, men jeg kan lade sig gøre. Og det her, det kunne meget vel blive en løsning, som jeg ville sætte pris på. Fordi vi har trafikken derovre, så længe vi ikke har den der. Nå, det må vi lige finde ud af. Hvis der er flere indbyggere, ja, hvis der er flere indbyggere, bare masser, så må de lige bo her. Det er også sikkert et meget lækkert sted. Wow!
Hvad fuck? Hvad står der? For meget kriminalitet. I kan da ikke alle sammen gå på grund af kriminalitet. Nu må I det stoppe. Ej. Ej. Ej, nej. Altså, det derovre, det fik vi lavet var alt. Det gik helt i kage, det der. Det er lige før, jeg tror, i sådan... Jeg ved det ikke. Jeg tænker, at... det er meget kage, det her. Det går virkelig... Det er gået helt galt. Jeg tænker, at... i næste episode... Jeg stopper ikke nu, tag det roligt. Men i næste episode, tænker jeg altså, at jeg lige bygger den der by forfra. Og så bare lige med et større overskud. Fordi det er meget muligt, at vi er ved at stige her i antallet igen. Men vi mangler penge. Vi mangler ressourcer. Og det her, vi fik lavet herover, det var altså bare penge, der røg lige i vasken. Det var sgu en dummer, ikke? Så jeg tænker sgu, at jeg vil helst have, jeg har sådan det tanke om, at hvis jeg ikke kan få den bedste start, så skal jeg have den bedste start. Det andet, det kan ikke... alt andet, det går i kage for mig. Gør vi et eller andet sådan her? Jeg ved det ikke. Altså... Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg tænker måske, vi bare fuck den her by op. Der er lidt zombier. Eller hvad? Fordi den er virkelig fucked. Virkelig ekstremt ødelagt fuldstændig. Altså der er trafik, og vi tjener ikke nogen penge. Det var nok min skyld, på grund af at jeg skulle prøve at tage de lån. Men det var også bare en tanke om, at vi kunne prøve at tjene nogle penge. Ej. Det hele, det er bare galt. Det er sgu ikke godt. Det er ikke godt. Jeg ved det. Vi kan kun have en af de her, eller 3 af dem her. Okay, det er godt nok. Fed ting. Især hvis man kunne gå op af der. Har vi også et eller andet der. Vi har et kirketårn. Nej, isbygning. En møller. Den her kunne også være meget, så bare lige have nogen lige komme ind. Det er en kæmpe ting. Nå. Jeg ved ikke, skal vi bare fuck byen op? Vi fucker bare byen op, fordi den er ødelagt. Den er kollapset. Den er smadret. Vi starter lige med at smadre vejen, til de kan komme ud. Gør det bare. Hvad? Oh my god. Nej. Det kan bare ikke blive værre, det der. Altså, helt ærligt. Er der noget, der ikke står galt, så er det bare det der. Jeg kan ikke gøre en stil. Jeg er fuldstændig frosset. Jeg kan ikke engang klikke escape. Fuldstændig låst. Der går jeg. Tilbage til hovedmenuen. Til hovedmenuen, tak. Jeg vil ellers gerne sige, hvordan det så ud. Men den der, den fjerner vi. Den der, den fjerner vi. Og opret. Jeg ved ikke, skal vi lige prøve at kigge på den der? Ikke bare, jeg kalder den bare lol. Bare for et eller andet. Fucking lollerflækkeren. Der er vi her, der har vi også noget vand. Der er vi noget der. Der er vi noget der. Hov. What?
masser af vind der. Men det er strictly den bedste religion, tænker jeg. Vi holder os til den her. Og så vi kalder den bare GG. Good game, good game. Det bliver et godt game. Så prøver vi at gå på olie. Vi går på de der sheiker der. Og så tjener vi en masse penge, og så bygger vi den perfekte by. Der er masser af olie i den. Der skal ikke være noget andet, bare ren olie, det vil jeg gerne have. Olie, det er penge i. Masser af penge i. Masser af olie. Der er sygt meget olie i den der. Mega fedt, at olien bare kunne lægge herovre, hvis jeg kan gøre alt turist i den anden. Det gør vi. Vi overtager lige den der. Så... Nej! Nej! Det var ikke lige det, jeg ville. Det var det så ikke. Fordi den her, det var den, vi var på før. Var det ikke? Nej, det var det sgu ikke engang. Nej, jeg tror, det var. Det gør ikke noget, så lægger vi lige ved siden af. Lad os starte med at se, hvor går vinden. Det gør vi altid lige først. Den går den vej. Og hvor ligger olien? Ej, den kunne ikke ligge bedre. Bare en masse olie, der bare lige skal pumpes op her. Men lad os også lige prøve at kigge på den anden olieby, fordi der kunne jo, hvad kan man sige? Hov. Oh my god. Det var virkelig flot. Der kunne jo godt, hvad kan man sige, ligge en ø her, som var bedre sat, altså end den vi var i nu. Med bedre olieforhold jo. Det kan jo godt siges. Var det ikke herovre af? Den ser også meget sjov. Lad os lige prøve at kigge der engang. Bare lige for sådan at se, om det var bedre. Fordi hvis det er bedre forhold der. Fordi det andet, der er sådan... Det er ret meget spildeplads også, vi kommer til at bruge der. Hvad har vi her? Har vi olien 2 steder. Men vi kan altså starte med at pumpe herop, når vi så får det store køb pump dernede. Så hvis husene måske lå... Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nå. Men så lad os bare starte med, hvis det bare er en lille by, så hvis det bare var sådan... Altså hvis husene kan jo godt starte med, og hvor er der faktisk ikke et sted, ikke skal være. Hvilken vej går ind? Den går den vej. Det vil sige, at vi kan bare lægge husene herop. Lige her. Og så her, der ligger jo butikker, fabrikker hernede. Og så kører vi. Så hvis vi så kører herhen. Og så kører vi lige herop en gang. Og så kører vi herhen. Så kører vi herhen. Og så kører vi herhen. Og så herhen. Og så herhen. Og ej. Bliver det godt det her? Kan I mærke det? Kan I mærke det? Kan I mærke det, piger og drenge? Ikke nok 10 millioner. Vi tager bare lidt lille lån. Det er stadig ikke nogen pauser, vi den i. Så bygger vi huse her. Sådan der. Bare masser af huse her. Sådan der. Et hus der. Hus her. Og bygger vi hernede, der kan de arbejde. Her der er butikker. Så må folk, de må blive lidt sure over, der ikke lige... Det måske ikke altid lige passer dem. Hvad fanden det er, der er bor de forskellige steder. Men vi bliver nødt til at tage et lån til. Fordi nu har jeg brugt mange penge på vej. For helvede. Det gør det en gang til. Så det er noget vand. Og hvis det ikke har den der, hvis det kører vind. Hvor meget vind er der her? Ikke bare der, vel? Sådan der. Og så er det et sted, hvor vi kan smide vores lort. Det kan vi gøre der.
Jeg tænker, vi lige indhegner det, så vi ikke kommer til at bygge her. Her. Og her. Og her. Okay. Det gik ikke bedre af den grund. Overhovedet. Luk. Og luk. Ej, det kan vi godt køre. Vi er nu nødt til at tage et lån til. Og det er ikke positivt. På ingen måde. Og vi har taget 3 lån i starten. Det kan kun gå den modsatte vej. Men vi ses og følger med i næste episode af The Sim City.